Er vi fandme klar til at komme til Stockholm? Men Borgen? Borgen. Hvad med den? Den skal I se. Vi skal se Borgen? Ja. Har du set den, du ved? Nu er du altså dansk. Ja, jeg har set Borgen. Men jeg så kun 3 sæsoner, så gør jeg ikke mere. Jeg skal bare lige høre Danny og Lukas, om det er rigtigt, at det er de to mest flyskræk i gruppen. Nej, ikke med. Jeg har søgt til flyskræk igen. Hold nu kæft. Det er rigtigt. Hvem ved du? Du havde det inden corona. Ja, ja. Så har vi ikke fløjet 2 år, og så er det væk. Det kommer tilbage igen, så er vi ude og flytte med. Det er fordi, jeg sad i en halv time i går, og så sad jeg og så sådan nogle real voice recordings på TikTok med folk, der bare dør. Ja. Og det fik du det bedre af, eller? Nej, så sad jeg bare og tænkte, det her havde jeg ikke gjort for 2 år siden. Så havde jeg ikke set sådan noget der lige op til. Jeg tager lige flot med. Bare så længe du bilder det, så længe du selv tror på det, så er det ja, lad os bare se, når vi flyver over Stillehavet. Ja, lad os bare se, når det lige siger, ja, det er fint. Altså, når du sidder der, jeg elsker at sidde altså sådan bag dig, Danny. Så laver du ikke den igen, du lavede den gang. Med Markus der? Ja. Jo, det kunne jeg godt finde på. Men det var fordi, at jeg havde set videoer, hvordan folk bare kan flyve gennem den kabine. Ja. Se på, Markus. Se på. Og sæt dig op i sædet. Han lov lige at tage dit af. Hvad sker der? Ja, hvad sker der? Det var okay med flyskrækken. Det var ikke så slemt. Nej, det er fint nok. Jeg er bare lidt nervøs. Ja. Altså, det er også bare, det er længe siden, vi har rejst meget. Ikke? Jeg har sådan, i forhold til, jo mere vi rejser, jo mere vender jeg mig også til det. Ja. Men så, hvis der går lang tid, så kan jeg godt blive lidt sådan ekstra bange. Du bliver lidt sådan immun, når du har fløjet et stykke tid. Ja, det tror jeg. Så tænker jeg, at det er både alle de andre gange. Ja. Men jeg tror, jeg vender mig lidt til tanken. Ja. Men altså, jeg skal bare lige ind i rytmen igen. Jeg tænker også, det er en kort tur, ja. Hvilket er meget rart, men altså, ja, det er fint. Gå væk, det. Så er den der. Kom igen. Hvor er vi bare hen? Hotellet. Hotellet? Hotellet i Sverige. Det er de her værelser, vi boede i sidste dag. Ja, det er de lortværelser. Nej, hvor er det ærgerligt, altså. De var? Mhm. Det er jo så min kirse. Dit hvad? Min kirse. Nej. Også fordi, hvis jeg sætter dit gear til Peter, så er der et eller andet galt, og så bliver du sur på mig. Nej. Kan du ikke lave din spikken, så? Det har jeg gjort. Må du se? Lad være med at sætte os som træner. Nå, jo, men det er jo, du skal sætte et hold der, som kunne finde ud af at opsætte. Et hold, som sådan spørger. Ja, spørger Big. Ja, Big, eller du skal ikke se. Ja, den er så meget ret i Big, måske. Ikke Royal. Nej, til Big Dog måske. Hvad siger jeg? Big er et hold, der er nat og dag. De kan røve ud af turneringen, eller også så kan de gå 3-0. Så derfor har jeg sat dem her. Alle de hold, der er hernede, det er dem, jeg regner med, der går videre. Sætter pris på, at du regner med, at vi går videre, Danny. Ja. Det synes jeg er nice. Det tænkte jeg. Ja. Jeg har brugt lang tid. Jeg ved ikke, om vi skulle være heroppe eller her. Ja, det gør jeg nok. Er den god nu? Ja. Hvor skal den være? Hvad skal den ikke være der? Skal være ned? En helt ud for enden, ikke? Så du skyder Astralis bullets. Der kan man se det. Ah, ja, okay. Det er ikke så godt. Okay. Det er bare der. Ja, det er godt. Det er sejt. Yes. Men så fuck det. Nå, det er en af dem. Gå væk. Du er træls. Du har været træls i en lang periode nu. Hæver vi på Flames eller Fiend? Flames. Flames, danskerne. Nej. Gutter, hold os! Stop! De reagerer ikke! Du ser ham! Nej, de reagerer ikke.